The Temple of Notch. Altså, man kan ikke rigtig bygge noget eller smadre noget. Men bare fordi man ikke kan det, så skal I ikke lade forhindre det. Det er rigtig flot bygget og sådan noget, så jeg vil råde jer til at kigge på den. I starter her. Så går jeg bare ned. Så er sådan en brønd her. Så svømmer jeg ned til bunden og smider en ting derpå. Så svømmer jeg op igen. Og så åbner der så sådan en port her. Nå. Det vil den svømme ikke nu. Nå. Så det kan godt være, at jeg lige skal gøre det igen. Så man stiller sig herned. Svømmer op. Og smider selvfølgelig en ting på. Og så man smider en ting her på. I hvert fald. Og så tager du her. Og tager du kreativt der her. Så flyver vi lige op ad her. Og så det der. Det er bare godt bygget. Nå, men det var det Temple of Notch.